Resident Evil 4 må siges ved sin udgivelse tilbage i 2005 at være et epokegørende kapitel i den højt elskede survival horror serie. Væk var faste kameravinkler og prærenderede baggrunde, men nu blev det tid til fuld 3D og action for alle pengene. Capcom har siden genudgivet 2'eren og 3'eren efter lignende formular, og nu, 18 år senere, afsluttes cirklen med et brag af en genfortolkning af det ikoniske 4. kapitel. For jeg kan lige så godt nævne det med det samme, Resident Evil 4 er et hammerende godt spil. Selvom spillets historie aldrig har været titlens stærkeste side, så er det nu mere fornøjeligt end nogensinde før at spille det igennem. Vi følger den ikoniske spilkarakter Leon Kennedy på hans færd for at redde præsidentens datter i den afsondrede spanske landsby, hvor hun er kommet i kløerne på en ondsindet kult. Borte er tank controls og manglen på uhygge, og i stedet bydes der her på intuitiv styring og langt mere dystre og mørke omgivelser. Det klæder virkelig spillet rigtig godt. Til dem, der er nervøse for, om spillets fortælling slavisk følger originalen, kan jeg glædeligt meddele, at der i denne omgang er blevet rykket rundt på tilpas mange lokationer og tilføjelser af nye cinematiske cutscenes til at det føles frisk og nyt. Og dertil suppleres der med en skøn lydside og solidt stemmeskuespil. Og charmen er stadig intakt, som var den skrevet som en 80'er actionfilm fyldt med badass one-liners. Where's everyone going? Bingo. Så er det ellers bare om at komme i gang med at plukke besatte landsbyboere. Gunplayet fungerer fuldstændig upåklageligt, og det er helt igennem en fornøjelse at pløje sig igennem alskens ondskab. Det, sammenlagt med en forbedret grafik, skaber både et blodrusens smil på læben og angsten for nederlagens koldsved, når symbioter springer ud af nakken på hætteklædte fanatikere, dynamitstænger skydes ud af hænderne på gamle kvinder og modbydelige bosser langer ud efter dig. Det er præcis som det skal være. Med 18 år på banen må det forventes, at nye funktioner melder sin ankomst i genudgivelsen. Og det må siges, at alt det nye i den her omgang er kærkomt. Det er nu dejligt simpelt at kombinere ressourcer som ammunition og helbredende urter via en oversigt, der gør det nemt og bekvemt at se, hvad der mangler, og hvad der kan brygges ved blot en tryk på en knap. Man kan i den sammenhæng også tilkæmpe sig små charms til sin kuffert, som giver fordele i forskellige afskygninger. Men jeg vil lade jer selv om at blive henrykt over, hvordan disse optjenes, når det punkt i spillet åbnes. Der er dog især to nye funktioner i spillet, som virkelig skruer på gameplayet. Først og fremmest er der nu mulighed for at snige sig. Det føles dejligt tilfredsstillende at snige sig op på fjenden, for derefter at placere en kniv solidt i den strube. Dog var stadig aldrig en nødvendighed, hverken i spillets store åbne områder eller klamme mørke korridorer, og føltes mest af alt som en god ekstra tilføjelse. Det er stadig muligt at levere granittunge cirkelspark som i originalen, men snigmord og især muligheden for at parere angreb med sin kniv er bestemt en dejlig tilføjelse til spillets ellers store og solide våbenarsenal. Det er dog på bekostning af slid på din knive, som enten må skiftes ud med en mindre af slagsen eller repareres hos den legendariske købmand. Welcome. What can I interest you in? Her er der selvfølgelig også mulighed for at tilkøbe våben, opgraderinger, helbredende remedier og nu, som noget nyt, unikke genstande, som kan byttes for spinals. Disse spinals bliver introduceret i forbindelse med en ny funktion, nemlig sidemissioner. Rundt omkring i de skønt designede baner hænger nemlig små blå sedler, hvorfra købmanden udsteder forskellige små opgaver, der ved indkassering belønner spilleren med spinals. Det er en rigtig fin tilføjelse til den omfattende collectathon, som spillet i den grad også byder på. Og selvom du vender tilbage til områder, du allerede har befærdet dig i, så har spillet stadig en overraskelse eller to gemt til den grundige spiller. I bedste Resident Evil-stil, så er der selvfølgelig også en god portion puzzles, som skal løses. Det bliver aldrig overvældende, og til tider kunne man endda godt ønske sig en lidt højere sværhedsgrad på den front. Det ender nemlig, for det meste, i højere grad med at samle ting op for at åbne en dør, end at bruge genstandene aktivt til at løse en hjernebryder. Af andre små irritationsmomenter kan nævnes, at spillet ikke har indført en klar indikator for, hvornår spillet forhindrer dig i at vende tilbage til tidligere områder, og på den måde blokerer for muligheden for at indsamle collectibles og udføre manglende sidemissioner. Resident Evil 4 er et fantastisk spil, og fortjener 5 kæmpe store pixelhjerter. Der er nærmest ikke en finger at sætte på oplevelsen, og vi har her at gøre med et spil, der kun forbedrer et i forvejen ikonisk og fabelagtigt action survival horror eventyr. Desværre har historien aldrig været specielt interessant, og selvom den er forbedret og er bedre fortalt i den her omgang, så er Leon Kennedy i bund og grund bare en glorificeret babysitter i 15 timer. Hvis du er glad for remaket af 2'eren, så må du for alt i verden ikke styre udenom 4'eren, for det er bare et mega solidt og medrivende spil.